skoledag for mig forløber ofte ved, at jeg er i skole fra 8 til halv 4. Så skynder jeg mig hjem og direkte op til min hest. Og så er jeg måske der til klokken, 6 stykker. Jeg er der i hvert fald 2-3 timer, så det tager sin tid. Så kommer jeg hjem, og så spiser jeg aftensmad, altså med min familie, og så er der en hel masse lektier, der skal laves. Noget af det, der specielt giver mig ro ved at være på min hest, det er atmosfæren op på gården. Alt er så stille og roligt. Der er ikke nogen lyde af biler eller mennesker, der stresser eller noget i den retning. Alt er helt roligt, og folk er helt nede på jorden, og vi går bare op i det på en helt anden måde end så mange andre ting. Og det er et dejligt pusterum, når man kommer fra en hektisk skoledag. Så at komme derop og kunne slappe af og tage det roligt og bare være sammen med sin hest og lukke sig lidt inde og tænke på noget andet. Konsekvenserne ved at ride så meget, som jeg gør, det er selvfølgelig, at det tager rigtig lang tid at have sin egen hest. Jeg skal passe ham hver dag og gerne 2-3 timer om dagen. Jeg vil selvfølgelig også rigtig gerne have tid til mine venner, og der skal være tid til lektier og passe min skole. Og så har jeg også en kæreste, så det handler rigtig meget om at kunne prioritere sin tid, når man har en hest. For jeg skal lige have lagt de her 2-3 timer ind, som ligger fast i mit daglige skema. Jeg prøver at finde tid til det hele, og derfor så kan folk nok godt undre sig over, hvorfor det er, jeg gør det, og hvorfor jeg overhovedet bliver ved, når det er så besværligt, vil nogen mene. Men det er simpelthen fordi, der er så mange gode ting, som der opvejer det her, at tidsmangel slet ikke virker som et særligt stort problem i det store billede. Fordi det med at ride, det er, at man kommer derop, og så ligger man ligesom hjernen derhjemme, og der er så roligt. Og det fællesskabet i det er også bare rigtig hyggeligt, at man også kommer derop, og så deler man den her fælles interesse med så mange andre mennesker. Og det er hyggeligt at være der, og afslappende, og det føles lidt som et pusterum.